drakke-tv udenfor, bror mand. Stangtennis, det er sgu da meget lækkert. Nu er vi altså udenfor, gutter. Jeg sagde jo, at vi kom udenfor. Altså, ja. Vi vil jo normalt ud og gå en tur, der var, ikke? Ud og kigge på et eller andet slot eller andet. Men det gør vi næste gang. Nu er vi altså lige udenfor i haven i tur. Vi skal lige se lidt på varerne. Vi skal bare lige kigge, hvad der sker. Hvad sker der, når man ikke er indenfor? Hvad sker der så? For eksempel her, så kan man sidde ned og få en lille Fanta. Udenfor. Skål, gutters. Mm. Forestil dig, at man kan. Der findes en verden udenfor, som ikke har noget med computer at gøre. Og det er derfor, at vi har lavet Draxitinvin, så at vi har mulighed for at komme udenfor og ligesom trække vejret udenfor, så vi ikke altid skal sidde derhjemme. Det er jo ret lækkert, er det ikke det? Det synes jeg i hvert fald, det er. Prøv at forestille dig, at man kan connecte. Man kan ramme toppen, ikke? Og så kan man finde en lille... Så kan man se, at man finder en lille hest derinde. Kan man også se det? Man finder en lille hyppehest. Sådan en lille hyppehest. Den kunne jeg godt ride på. Det kunne jeg nemt gøre. Hvorfor gør jeg ikke det? Goddags. Vi er ude i haven, og vi ser, hvad der sker. Det er mormor. Det er en kop kaffe. Det er mega lækkert. Forestil dig, at man kan gå udenfor. Man ikke altid skal sidde derhjemme. Sådan har nogle gange, når jeg bare altid bare sidder inden for computeren. Der er ikke rigtig nogen verden udenfor, men når man så kommer ud, tro mig, det bliver en helt anden verden, når man er udenfor. Men for altså, hvis du sidder derhjemme, du har ramt depressionen, jeg lover dig for, bare en tur udenfor, du rammer seriøst den mentale psykotop. Jeg snakker også om det i går, ikke? Så en lille fucking Fanta, når man er ude at gå, og går deres drømme. Nå. Den video, det er bare lige en lille hyggevideo i haven, hvor vi bare lige får se på nogle af min datters hyggeting. Her er hende til rutsjebanen. Og lige før, der var hun på rutsjebanen. Det måtte jeg desværre ikke filme. Prøv at tænke på, hvis jeg måtte filme min datter og FF. Shit, mand. Det kunne altså være gode content. Så kører hun sådan, så er hendes hue ligger herovre, ikke? Og altså en hue her med dødning hovedet på. Det er content, ikke? Content, det er. Så normalt så kører hun noget sådan her, der ved, ikke? Bare sådan normalt på røven, ikke? Men så før der, så lagde hun, så kaster hun sådan armene frem, så med hovedet først. Så kaster hun hovedet først ned sådan, woo! Ja, det var lidt vildt, ikke? Sådan er det. Det er meget lækkert med en lille rutsjebane, og jeg har spurgt Feffe, må jeg gå op på den? Hun siger, ej, det må jeg altså ikke. Fordi den kan jeg åbenbart ikke holde til mig. Her er en lille bil her. Den er hun også glad for at køre på. Ja, jeg skubber hende lige før. Shit, nej. Jeg er helt færdig, ikke? Så kører vi en tur her. Og så her til sommer, så, eller om nogle måneder, så kommer der en sandkasse. Så kan det være, at jeg kan lave en video, hvor jeg hjælper med at lave sandkasse. Det kunne da være meget godt. Den skal så være større, ikke? Og om sommeren her, så er det jordbær her. Jordbær hernede. Jordbær Connect. Og så også nogle hindbær. Og så flere jordbær herovre. Det er der om sommeren, så kan man lige... Du ved, lige hygge lidt med det, ikke? Så det er lækkert. Kan man lige gå ud og finde en lille jordbær. Og det er vejen frem, bror mand, ikke? Og så her har vi også en lille gynge. Gynge er blevet sat ned. For så i stedet for at sidde på den, så kaster hun sig på den. Så ligger hun på maven, ikke? Så ligger hun på maven, og så siger hun, nu skal jeg gå en gang. Så får hun så lov til at connecte gå en gang, ikke? Her har vi en bold. Og der vil jeg optage, at jeg prøver at lave 10 jonglæringer lige om lidt med bolden. Jeg har egentlig tænkt, det kan være, at den ene kommer på fodboldkanalen. For så kan det være sådan et meget hyggeligt indslag. Problemet er med den her bold, ikke? Altså, problemet med bolden, det er sådan en meget, meget let bold. Jeg har ikke kørt rigtig fodbold, det er min datters bold, og den er så fuldstændig let, ikke? Den er mega let, så det er lidt lortet, ikke? Ja. Og ellers, så sker der ikke så meget, bror mand, i haven faktisk. Det gør der faktisk ikke. Men det er meget rart lige at komme udenfor. Men det sjoveste bliver, når vi tager sammen til at komme ud og gå nogle ture ud i virkeligheden. Op og se en slot, måske ud og gå i en skov. Og igen, det her, det er et... Jeg øver mig i at komme ud. I går var vi lige nede i kælderen og lavede en video, og nu øver jeg mig simpelthen i at komme ud. Kan I høre fuglesangen, ikke? Jeg øver mig i at komme ud. Jeg vender mig til at komme ud. Og så snart jeg vender mig til det, så bliver det meget nemmere, for jeg har en masse social angst og sådan noget. Og det den eneste måde, du kan tæmme det på, det er, at du bare simpelthen ud. Jo mere du går ud, jo bedre bliver det. Teletubbies,
Take it top B. Dipsy. La la. Po. Take it top B. Take it top B. C. Hej. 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 Nå, gutter. Tænker jeg ikke, den behøver at være så meget længere, den her video. Men en lille stemningsrapport fra haven. Måske kan vi lige skyde bolden en gang her. Skal vi lige skyde bolden en gang? Vi kan lige skyde. Skal vi gøre det? Okay, jeg tænker, jeg skal lave sådan en... Jeg tror, jeg laver en journaleringsvideo lige nu. Det bliver lidt svært med den bold her. Skal vi se, om jeg kan skyde bolden? Ups. Ja, jeg skal lige have stillet kameraet lidt, ikke? Sådan der. Nå, godt at... Stemningsrapport fra haven. Vi kom sgu udenfor. Det er første step i Drakke TV, hvor vi ligesom finder ud af, hvem vi er. Snart, meget snart, så tager jeg på tur. Og så rammer vi et slot eller andet lækkerhed. Så går jeg ud der og optager en time, to timer. Og så er der en masse lækre episoder. Kom udenfor, gutters. Bare en lille smule. Shit, man bliver et andet menneske. Det er godt, man skulle holde dig kæft, et andet menneske man bliver. Det er jo helt sygt, jo. Man bliver jo altså... Man bliver til en gud, når man kommer udenfor. Det gør man. Gutters. Vi siger farvel. Vi siger farvel til grænkoglen. Første episode af Drakke TV udenfor. Med to grænkogler. Og så rammer vi toppen, gutters. Endelig udenfor. Og snart rammer vi Drakke på tur. Hey, bror mand.